Det første, det handler om at køre på cykel, og hvad det er for noget at køre på cykel. Og det hedder derfor digteren på cykel, og det lyder sådan her. Jeg tror, jeg har været til 11 år, da jeg lærte at cykle rigtigt. Selvfølgelig kunne jeg cykle før, men da jeg var en 10-11 år, begyndte jeg og dem fra min klasse, som jeg cyklede med hjem fra skole, at konkurrere om at tage de vildeste og farligste chancer i trafikken. Vi skulle igennem midtbyen på vej hjem fra skole, midtbyen midt i myldretidstrafikken, og det var ved en 2-3 lyskryds og et meget trafikeret venstresving uden lysregulering, at de afgørende prøver skulle stås. Det skulle altid se ud som om, det bare var noget, man lige fik lyst til at gøre, uden at kigge sig for, bare lige skrue over vejen, uden at kigge sig til højre eller venstre, eller bagud eller forud. Og der kom en bil kørende mod en, og 2 kørende bagfra, og 3 holdt bag hejtænderne og ventede. På 1 sekunds indskydelse skulle man gøre det, sejle ubesværet ind mellem dem alle, og over på den anden side af gaden. Tricket var selvfølgelig at aflæse trafikken ud af øjenkrogene. Hele tiden mærke sig, hvor de andre trafikanter, altså bilerne og en selv var, uden at det kunne ses på en, at man gjorde det, eller at man planlagde noget vildt. Man skulle også have et blik på, om man havde de andres opmærksomhed, om de så en, når der lige pludselig opstod en chance, og man tog den. Uden at vide det, trænede vi vores blik og vores reflekser til i et splitsekund at kunne aflæse en kompleks trafiksituation og i samme korte øjeblik tage den helt rigtige beslutning. Jeg kan også huske at cykle ræs ned gennem gågaden midt i butikkernes åbningstider og med gågaden fuld af folk. Tricket var her at køre diskret og hurtigt på samme tid, for folk, der går i gågaden, kan være besværlige trafikanter at køre slalom iblandt. De kan opdage en og blive sure, de kan standse op og spærre en vejen, de kan gribe en i armen og standse cyklen. Derfor gjaldt det altid om at komme glidende, så de først opdagede en, når man var cyklet forbi. Når det kom til lyskryds, var mit glansstykke engang at cykle ind mellem 2 busser, der holdt ved siden af hinanden for rødt. Jeg cyklede ind imellem dem, og da jeg var inde midt imellem dem, blev det grønt, og de begyndte begge to at køre på hver sin side af mig, og med tungen lige i munden, og til 11 år gammel, holdt jeg balancen og kom sikkert ud bag dem, og jeg listede med den venstre skråt over krydset. Jeg har stadig en fornemmelse af frihed ved at cykle, bare at køre på 2 hjul gennem byen, bare at trille ind gennem en gade, stående op i pedalerne, mærke bevægelsen, mærke luften, mærke kroppen, mærke omgivelserne skifte omkring mig. Jeg ved ikke, hvad det er, eller hvordan jeg skulle forklare det, men det er der. Hvis jeg har 5 timer og vejret er godt, kan jeg godt cykle ud på landet og bare cykle omkring. Jeg har lært, at jeg ikke skal have cykelcomputere eller specialudstyr, eller cykle på tid, eller kende distancerne alt for nøjagtigt. Jeg skal bare cykle. Nogle gange meget langsomt, nogle gange meget hurtigt, nogle gange knoklende, voldsomt op ad en bakke i det højst mulige gear, og andre gange snegle mig afsted ud over en flad indstrækning. Bare følge bevægelsen, som den hver gang byder sig til. Det er den højeste form for afslapning og meditation med krop på, jeg længe kendte til. Efter mange år lærte jeg også at holde for rødt. Ikke på grund af bøder eller trafiksikkerhed, men fordi jeg lærte lidt mere om at meditere. Den vietnamesiske fredsarbejder og zenmunk Thich Nhat Hanh skriver i en af sine bøger, at hvis man bor i en større by, og ikke hører en meditationsklokke fra klosteret regelmæssigt, kalde sindet til ro, kan man bruge de røde lys i trafikken i stedet til at standse op, standse tankerne, trække vejret og ikke andet. Så nu har jeg også lært at holde for rødt. Det er den højeste grad af frihed.